Jeg havde set jeres opslag på LinkedIn, og derefter så søgte jeg jo så på jeres hjemmeside. Jeg havde hjulpet mange mennesker med at få et job. Der var selvfølgelig den her talenttest. Den gjorde en kæmpe forskel og fik mig til at se mig selv i et helt andet lys. Jamen hold da op, jeg har nogle helt andre talenter, end jeg havde regnet med, at jeg havde. Og som jeg kunne bruge måske til at gå i en helt anden retning. Det var i salgsretning til at skulle sælge, i stedet for at arbejde med marketing. Og fik mig til at tro på, at det kunne jeg sagtens. Fordi at jeg bongede så meget ud på de salgstalenter, som testen viste. Jamen, jeg er i et salgsjob som account manager hos Savin Werner, og er virkelig glad for det. Altså, jeg er på den rigtige hylde nu. Kontakt os, hvis du vil vide mere om, hvordan vi kan hjælpe 50-plussere i arbejde igen.